Ja, det er faktisk godt. Danny, vi har hørt meget om, du er pædofil. Er det rigtigt? Nej, det tror jeg sgu, du skal regne med. Hvad så med hende, den 6-årige pige, der hele tiden går og brokker sig over, at hendes tidskone er for stor? Det tror du må spørge Mark om. Jamen, jeg kan ikke spørge Mark om noget, han ikke har gjort. Jeg vil hellere spørge dig, nu når det er dig, der har proppet de store fødselsmænd op i hende. Det kan komme langt ud på det andet, hvis han skal gå igennem mange rygter. Så det bliver han nødt til at svare nej til. Jamen, hvordan kan det være, at lille Mia, hun kender dig så godt så? Fordi det er min datter. Synes du selv, det gør det bedre, eller? Ja da. At du har haft sex med din egen datter? Ja. Hvad græder hun ikke bagefter? Nej, fordi det er dig, der får lov til at låne hende. Jamen, René, din datter er jo ikke knippet andre end dig. Jo, det er hun. Nå, du leger hende ud, eller hvad? Nej, hun tager selv ud til folk. Så I er altså sådan en bordel, eller hvad? Ja, det kan du godt kalde det. Jo, men det var nok her fra Pedo-studiet. Godaften.